Ja, jeg vil gerne vise, hvordan man bestemmer en stamfunktion til en funktion, der går gennem et bestemt punkt. Og jeg vil gerne vise et eksempel på, hvordan man gør det. Jeg har funktionen her, den hedder f af x lige med 4x i tredje minus 8x. Først så finder jeg stamfunktionen til den her funktion, og den kalder vi store f af x lige med. Og når vi har x i tredje her, når man skal lave det, når man skal integrere det, så gør man det ved at sige, vi skriver det herovre, 1 over a plus 1 gange med x i a. Og i det tilfælde her, så kommer det så til at hedde 1 over 3 plus 1, og det er så også 4 gange x i tredje. Det er a plus 1, og det er så 3 plus 1. Så derfor kommer den til at hedde en fjerdedel gange x i fjerde, og det bliver så gange med 4. Så derfor kommer det egentlig til at gå ud med hinanden og bare hedde x i fjerde. Og så har vi så 8x her, det skal også integreres. Og når det skal integreres, så kommer det til at hedde en halv x i anden. Så det vil sige, at det er bare x'et, der bliver integreret her. Det kommer til at hedde en halv x i anden. En halv x i anden gange 8. Og det kan vi så lige skrive om her, så det kan se lidt pænere ud. Så det kommer til at hedde f af x lige med x i fjerde minus 4 x i anden. Og så har vi jo altid plus k. Det skal vi også lige med heroppe. Og så får vi at vide, at den skal gå igennem punktet p 1,5. Og det jeg så gør for at finde ud af, hvornår stamfunktionen går igennem punktet, det jeg gør, det er, at jeg indsætter 5 på f af x plads og 1 på x plads. Og det gør jeg så her. 5 og det ind i fjerde minus 4 gange 1 i anden plus k. Ja, så kan jeg lige hurtigt regne det her ud. Og det kommer så til at hedde bare 1 minus 4 gange 1, og det er bare 4. Og så plus k. Og så kan jeg så lige rykke lidt rundt på det og isolere k. Og det giver minus 3. Og så når minus 3 bliver rykket herover, så kommer det til at hedde 8 lige med k. Og nu har jeg så fundet k til den her stamfunktion, når den går igennem punktet. Og så nu kan jeg så bare skrive den endelige stamfunktion. Og det kan jeg lige skrive her. Og tage f af x. Der står f af x lige med x i fjerde minus 4x plus 8. Og ja, jeg har selvfølgelig lige glemt at skrive 4x i anden. Så der er altså bare den k, jeg har fundet. Og så indsætter jeg den i stamfunktionen på k's plads. Og derved har jeg så fundet den stamfunktion til den her funktion, som går igennem punktet.